til alle de grise, vi har. Jamen, der er sådan noget. Og husk snart af grise. Og dem har vi jo lige sendt nogle grise op på slagtafdelingen. De var fede. De var meget fede. Det var sådan, at Dennis han kunne faktisk ikke lave flæskesteg, fordi han havde lag. Så det er ikke en specielt god gris, hvis du gerne vil lave fine flæskesteg. Den er vildt fed. Du spiser dem heller ikke rene, så vi blander dem med noget andet. Hvad det er der? Og leveren bruger dem til at lære at passe dem og så videre, som vi snakker om foder og hvad vi skal gøre med. Men hende, der ligger der, hun er sådan set rigtig godt repræsentant for sådan ser vores søer ud. Altså de hundgrise, vi har ude i vores gårde i Danmark. Det er sådan, at det ser ud. Den der lyse race, store der. Og hendes grise, som I kan se, har mange forskellige